Mit navn er Nora, og lad mig på vegne af Amazing Alicante byde jer velkommen til den her video, hvor vi kommer til at gå igennem vores hjemmeside, og hvordan du kan læse op, stille spørgsmål og skrive dig op til vores besigtigelsestur. Så lad os starte med forsiden. Her får du at vide, hvem der står bag Amazing Alicante, og det meste af informationen om, hvad vi tilbyder og står for, komprimeret. Herefter så lad os tage et hurtigt kig på, hvorfor Alicante. Her får du altså den vigtigste information om Alicante og hvad du kan forvente, hvis du vælger at købe din bolig i det her smukke område. Der står alt fra vejret, landskabet, faciliteter, aktiviteter og endda vores egne anbefalinger og råd for at kunne få så meget ud af dine rejser som muligt fremadrettet. Derefter har vi købsprocessen, som selvfølgelig er der for at hjælpe dig med at forstå, hvordan du kommer fra A til Å i din rejse som stolt ejer af en bolig i Alicante. Der står både noget om finansiering, vores besigtigelsestur, åbning af spansk bank, advokat, reservation, NIE-nummer og årlige udgifter. Dette leder os hen til vores kontakterside. Hvis du har øvrige spørgsmål til processen, boligerne, området eller har fået et godt øje til en af vores tilgængelige boliger. Har du blot et spørgsmål, skal du kun udfylde fulde navn, e-mail, telefon og så dit eventuelle spørgsmål i besked. Så vender vi tilbage til dig hurtigst muligt. Er du derimod afklaret om hvilke boliger du har interesse for at få fremvist på din besigtigelsestur, kan du udfylde nedenstående kriterier. Så sørg for at tilpasse og optimere din tur bedst muligt og finde de smukkeste og mest attraktive boliger inden for din smag. Nu når vi har styr på det, så lad os tage et kig på vores boligerside, hvor du kan filtrere og browse igennem vores tilgængelige boliger. Du kan vælge alt fra by, hvilken type bolig du leder efter, antal af soveværelser, badeværelser og din foretrækkende prisklasse. Til sidst afslutter vi på værd at vide, hvilket indeholder links og information til spørgsmål som: kan mine børn gå i skole i Alicante, hvis man overvejer at tage afsted i længere perioder eller flytte? Så har vi, hvor ofte bør man leje ud for at dække omkostningerne, og lån til køb af bolig i Spanien. Det var så alt for, hvordan du navigerer rundt på vores hjemmeside amazingalicante.dk. I ønskes en fantastisk dag. Hej.